Her med en lille video om, hvordan man afleverer elektronisk fra Inspire. Og først skal man lige installere et lille program på sin Mac-computer. Og det gør vi ved, at vi lige åbner en browser op. Her der skal vi søge på Crops PDF, og det skal være den for Mac, vi skal søge på. Og så er der den her, vi kan gå ind på. Og vi skal downloade, så vi går lige herind. Og det er den her, vi skal bruge. Så den klikker vi på. Og så bliver den hentet ned. Så skulle den gerne være der. Her. Hvor er den? Og vi klikker på den. Og siger fortsæt. Fortsæt. Yes. Og det siger vi bare ja til det her. Så skal vi lige skrive vores adgangskode. Godt. Så er vi færdige her. Så skal vi lige have gjort den her software klar. Så vi går lige i vores indstillinger. Skal vi lige tilbage. Jeg var lige i gang med noget andet, kunne jeg se. Så det var det, der gik galt her. Vi skal ind i vores indstillinger, eller kontrolpanelet. Og derinde, der vælger vi printer. Og det kan være, at der er nogle printer her i forvejen. Det kan også være, at der ikke er. Så skal vi lige have låst vores computer op. Eller der er lov til at lave ændringer i hvert fald herinde. Sådan der. Og så skal vi altså tilføje en printer. Og her vælger vi så COPS. Og det siger vi bare ja til. Sådan der, ja. Og så tror jeg faktisk, at vi er klar. Så kan vi låse igen. Og så kan vi gå ud. Og så kunne vi jo prøve at åbne et Inspire-dokument op. Jeg har lige et Inspire-dokument. Læg med her. Så sker der noget. Det her det er nok en lærerlicens, men det er sådan set lige meget. De ligner hinanden på en prik, både studenterversion og lærerversion og det her. Til ens bare, så det skal man ikke tænke på. Sådan der. Og det var dokumentet det her. Og lad os sige, nu vil vi gerne aflevere det her. Vi har lavet opgaven, nu vil vi gerne aflevere den. Og så går vi altså ind her under filer. Og så vælger vi udskrive. Og der skal man så vælge, hvis man har flere printer, skal man ned og vælge den her COPS PDF. Og det kan godt være, at man skal vælge A4 faktisk. Og så går vi hen og ændrer det til 1. Sådan der. Og så skal man lige skrive, hvad man hedder. Så. OK. Og så vælger vi udskrive. Og nu bliver vores dokument, det bliver så lavet til en
PDF-fil. Så vi har som sagt fået lavet en PDF-fil ud af det her dokument. Nu skal vi så bare lige finde, den ligger et sted, der man lige skal vide, hvor jeg er. Så lad os lige lukke vores Inspire ned igen. Nu har vi fået lavet genereret filen, så nu skal vi bare lige finde den. Og det man skal, det er, at man lige går ind i Finder en gang. Og her, der går man altså ind i Computer. Og så ens harddisk. Og så skal vi ind i bruger, der finder man, skal man den der hedder shared, og den der hedder crops pdf, og så den der hedder ens navn, den hedder ksemac. Så. Og her der ligger der altså den her fil, som man lige har fået lavet, som er det her Inspire dokument, så er blevet lavet til et pdf dokument, som er nemt at dels at skrive ud, og også nemt at rette i for en lærer. Og det er sådan lidt, at man skal aflevere. Så det er lige vist et lille tricks, og det er, eller et lille trick, det er, så man ikke skal lede efter det her hver gang, så kan man gøre det, at man, laver et alias. Det er sådan en slags genvej til den her mappe her, og den kan man så lægge ud på skrivebordet her, så er den altid, så er den nemt at finde. Så vi lukker lige ned her igen. Det vil sige, at alle de dokumenter, som jeg nu laver i Inspire og udskriver på den her særlige måde, hvor vi altså får en PDF-dokument ud af det, de kommer til at ligge i den mappe her, så kan jeg altid lige finde dem. Her ligger den. Og det er altså et PDF-dokument, det kan jeg se, hvis jeg dobbeltklikker på den gang, så får jeg sådan et se, PDF-dokument fint frem her af, hvad man har lavet. Og der var jo to sider af det, vi lavede, så derfor er der også to her. Der står kun noget på den første. Og det er altså det her, det her dokument, det er det, som man skal, det man skal lægge op på lektur ind under opgaver, der hvor man skal uploade sin opgave, der skal man lægge det her dokument ind. Fordi det er altså PDF-dokument, som sagt, det er nemt at rette i, og når man skal rette det som lærer, det er ikke særlig nemt at rette i Inspire-dokument, så derfor skal man lave det om til et PDF-dokument. Og det er altså det, som den her øvelse her faktisk går ud på, det er lavet til et PDF-dokument. Og det er også nemt at skrive ud, og det er også derfor, man bruger den samme taktik her, når man skal skrive ting ud op på skolen. Så laver man det om til et PDF-dokument, for det er nemt at skrive ud. Yes. Så. Sådan foregår det altså.